Kvartsæt, der dømmer og gør det her. Der er sat i gang med en dansk startopstilling, der hedder Stille markering på passivt spil. Skudmuligheder og scoring. Fartsmæssigt i sin første optræden for det hollandske landshold. Og så er der hende her tilbage fra korsbåndsskade. Merel Frederiks på en position, nemlig startspil, at Frederiks vender tilbage nu. Ja. Og måske. Holland foran. Scoring af Bofan Vettering. Kan man læse hele vejen af Jadertsen Holte. God igangsætning. Og scoring igen. Ja. Rigtig fornuftig op. Ja. Minder de, der er noget, Peter Bro? 3 minutter, 4 hollandske scoringer. Ja, jeg glemmer aldrig den kamp i... Godt spillet ind. Ja. Sejr og Strammer, den holdt det lige i ansigtet. Men vurderer de det til en fri afslutning? Så skal der også komme en udvisning. Det gør det også. Med den kendelse. Det er et rigtig fint hollandsk overtalsspil. Igen på kontrakt i Vipers. Norske storklub, der var konkurs, genopstod ganske kort tid efter. Og i øvrigt er tilfældet jo det samme for Larissa Nysser. Og hende er Lois Abing, og spiller i den norske klub til daglig. Og lige nu har Holland altså fuldstændig tjekket på... Hvis vi kigger rundt her i Jotun Arena i Larvik, det er ikke mange tilskuere, der er blevet fra den norske opgør tidligere på aftenen. Stina Kindberg. Godt spillet. Kindberg til Ågodt. Og scorer på sin klubkammerat. Og Danmark. Vågner op. At det danske hold, de skal jo ind og forsøge at... Ja. Ja. I det hollandske angrebsspil har altså været for nemt. Og så returløb, altså det er jo ikke eksisterende her. Og det er jo... det er... Og så det er der... Så er der muligheder. Og det er Alika van Marwijk. Ja, godt. Godt skydende. Ja, godt til det. Kindberg virker meget nervøs. Det bliver bare straffet. Ja, han tager også time-out. Ja, det er fornuftigt, at han får rusket op i sit hold. Start Christina Jørgensen også central fra begyndelsen. Det var vigtigt. Og kvalitet fra spilleren i aften, men den første var en lidt speciel en af slagsen. Det var mod... De var i gang med at forberede sig til OL-kvalifikationen. Og ramte ikke noget niveau overhovedet. Så det er vel sådan den første rigtige landsholdsoplevelse, det her. En god kombination. God for en Vettering løb. Helt uhindret. Så er lige på afslutningen fra Christina Jørgensen. Dansk forsvar, der er udfordret i højre side. Ja, Kindberg. Ja, der er angrebsfejl. Ja, dansk. Meget, meget sikkert banket ind. Dobbelt op for billedet. Altså, i det forladt, der kommer der tekniske fejl. Og der er altså, topmål. Og det er jo spillere, der har spillet sammen. Altså, det er meget, meget skidt. Michael Møller, der har afløst til Lene Kinder 11 og 11, mens... Som her slipper hun den bare for hurtigt, var kommet fri. Christina Jørgensen har altså også fået en meget, meget skidt start på den her hånd. Her kom Kvalitets udfinder. Det er godt dækket sig, Jørgensen. Opmærksom på. Og ny reducering. 5 med pris. Der er ikke noget dansk forsvar. Det er helt væk. Hvem har den? Det har Andrea Ågodt. Ja, det er da rigtigt. Michael Møller bare holdt fart. Det er selvfølgelig også med til at tilføre noget bredde på det hollandske landshold, der virkelig var ramt af
et par afbud til OL. Hallestein, den kommer helt op igen. Der skal mod godt, Højlund. Godt fremragende aflevering. Åh, godt. Sublimt overblik af Mie Højlund. Ja, først. Sublimt finte. Bevarer balancen i en vanskelig situation, altså. Godt dækket Stine Eiberg. Godt, Elver. Ja. Og med det har skabt noget mere. Odense-duel. Ågodt og Tan Holte. Ja, der er Ågodt, som vinder. Og gør det eneste rigtige. Venter ind. Det er altså... Inger Smits løb ind med... Sig Niel forstår vel også. Ja, præcis. Men det er altså med klubberfaring fra Danmark. Det er en god afslutning af Ågodt. Ja. Og skarpt overtalsspil. Elver. Thompson. Spiller med stor selvtillid. Og det var sket inden. Ja. De står i en skelet, må det vel være. Er jo det samme. Et dansk landshold, der er stort bagud. Om de får fordelt opgaverne på en helt anden måde. Igen, ej, foran 2 minutter for den der. Nej. Så var der. Ej, for at det sådan ordentligt skub på den af. Det giver ingen mening, siger Jesper Jensen til dommerbordet hernede. Og imens så er Sander Toft. Ej, det er godt. 11 til kamp. Ja, jamen, og de ligger og forsøger at angribe Haggerty, som får sin anden udvisning. Ja, det er hun. Og det kan det altså, de har... Forsvaret har løftet sig. Der er en mere bevægelse. Det er mere afstemt. Ny redning også fra... Holdlederne. Et skridt frem. Tager sig lidt for god tid. Og det ender. Jeg har kun tabt til medaljetagerne ved de 2 seneste slutrunder. Så Holland er vel det bedste bud først ud. Mig i dag ligger jo også i det lag der. Og som Danmark møder på søndag. End det er der stedet 2 udvisninger. Og den hollandske scoringskrise, der fortsætter. Ja, lige i bagkæden. Så er Jursen på stregen. Og så er der så skiftet på begge de danske fløje. Halilcevic. Trine Østergaard. Og så en dejlig Odense kombination. Bare kryds. Som sidder. Så de kunne spille 6 mod 5. Og så er Jursen kigger ud på Jesper Jensen nu. Hvad mener du? Og Jesper Jensen siger, undskyld, det var... Godt spillet. Holder til Halilcevic. Og... Oj, Sandra Topp. Oj. Hun snor sig, Helena Elver. Lige under 4.000 tilskuere, der er allerflest herinde. Der er vel knap nok 400. Der er så Holland ud lige her. Ja. Så kommer jeg væk i fart. Ingenting til Judith van der Helm. Elver. Bruger for mange skridt. Ja, det synes jeg. Van Maui. Med en ny scoring. En del af dem, der er på vej frem i det høje semifinaler ved de seneste par U-slutrunder. Så der er noget i gang igen. I og søger også at satse på de unge og stadigvæk med... Det er godt, Sandra Toft. Fremragende. Men de er jo stadigvæk nogle af de helt store profiler på, tror jeg. Ah, det er godt. Dansk Beslar. Ja, der kommer det danske forsvar til at være. Det er et. Nej, Sandra Toft mener.
Og Stafrika skal du ind dem. Og Helena Kindberg, der ser ud til at vende tilbage fra Danmark om et øjeblik. Ah, udvisning kommer der. Rytmen. Ja, Altea Reinhardt vil også være med. Hun stod kæmpestort i den OL-kvartfinale mod... Døndam smed mod topmål. Den sidder meget præcist. Oj. Og der er frikos. I stedet Hollands kontrascoring ved Bo van Wettering. To måls forspring. Ej, men altså... Ja, så er det som om, at det påvirker det danske hold, og det er der ingen grund til. Altså, de skal blive ved med efter halvleg. Landstrænerteam i samtale. Kommer teknisk fejl fra Mie Højlund. Ej, han skal til at time-out nu. Bo van Wettering løber stærkt igen og scorer igen. Og det var jo i den forfærdelige periode i starten. Der kan sig. Højlund den her gang. Plads til Kindberg. Godt spillet. Og scoren. Ja, der er ikke noget. Det er fuldstændig rigtig dømt. Bo van Wettering i kamikaze-forsøg. Godt løbet hjemme til en Østergaard. Til. Åh, den kom over til Kindberg, ja, i anden omgang. Så får nogle succesoplevelser her. Kommer den her skringen på ydersiden igen. Den her overspringsaflevering, som smider det danske forsvar. Godt, den kommer. Ja. Skyder bare lige ud, ja, og rammer Døndam. Og ud i godt lade. Lysser. Ja. Martin igen. Ja. Godt, Højlund. Det er godt fanget også. Ja. Men det er jo definitivt, Danmark skal løfte sig lige i øjeblikket. Inden, og jeg synes, jeg hørte Jesper Jensen sige 7 mod 6. Det gjorde han også. Åh, Lars Erving. Der er stadigvæk en lille smule, må jeg sige. Skridt. Smidt spredt. Der var lukket af Sandra Toften. Simonsen bare går på mål. Angrebsfejl. Godt dækket. Træder rigtig frem. Olivia Simonsen. Og den fanger Christina Jørgensen akkurat. Ej, ja. Sådan, Annemette Hansen. Første gang, hun løb. Den slags sker jo. Ja. Den her gang, Hagerty. Og så kom det. 7-6 spillet, Annemette Hansen. Det er her sidste 8 minutter. Men det er igen usammenhængende. Altså, så bliver der taget for store chancer. Så den der timing. Dejlig præcis der fra Halilcevic. Igen, ja, de kan godt bevæge sig en lille smule frem. Altså det der, det er jo... Hæbing skyder godt i dag. Men prøv at se, hvor hun skyder frem. Ja, det er en under 3 meter. Altså, de er nødt til at bevæge sig. Det er jo... En målbytter. Ja, fuldstændig. Ja, det har jo været oplagt at forsøge at ændre rytmen. Selvom altså... Kommer for nemt til det. Alt for nemt. Suser bare lige forbi den her gang, Kaja.
Christine Jørgensen kan... Og for defensivt igen. Og det hygger, når jeg sætter sig altså med. Danskerne. Og derfor så er det en god idé at få sendt bolden afsted fra distancen, som Anna Mette Hansen her. Nu mod Holland. Lige siden de trådte ind i turneringen i 2022, har de slået Danmark hver gang. Tredje gang, de vist Haggerty ud til at få rødt kort for det her trøjetræk. Ja. Og det er, når de så sidder og kigger den her kamp efter, altså så er der situationer, hvor de ligesom slipper grebet. Scoringer. Og Jesper Jensen op i det her 5-1-forsvar. Hvis han havde det på repertoire, så burde han have skiftet over til det. Åh, Michael Møller skal bare være fortsat. Frederiks slider sig til scoring. Men det er også et dansk hold, som jo har... En dansk kamp, der er den første af tre i den her Golden League-turnering i Larvik. De næste to mod på lørdag. Og mod Tyskland på søndag. Vi har Golden League-kampe besejret Danmark den her gang med 36-31.